Hej, og Double Game, det går Hej. her, og i dag, der er vi sgu, værsgo August. Ej, en pickaxe til dig. Jamen tak for salen. Det var sgu dejligt. Det var sgu pænt. Har du også noget mad til mig? Nej, jo, Vi jeg skal har have lidt, brunch. jeg har lidt swampy-kød. Ja, jeg springer frokosten over. Nå, Nej, giv mig det sgu bare. Lad nu være for helvede. Du ødelægger det hele. Jeg skal Nej, bare det skulle da en god idé, det der. hele hvad jeg lægger. Hehehe. Jeg har helvede med mig. For satan. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det var sgu det irriterende, som det bliver ved med at falde ned i hovedet på mig. Hvorfor er det, jeg konstant får disse lag spikes? Er det fordi min frapse, den crasher min frames, eller er det fordi min batteri er sat til sparetilstand? Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Across the ocean, across the sea. Hvorfor laver du sådan nogle små gange? Det skal være sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 med 10 bloks gange, og så skal de gå ind i hinanden. Det er meget godt. De skal ikke være så lange, det tager bare 1 million år. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kan vi ikke sige 12? Nej. Det er meget bedre, for jeg har lavet dem 12. Bøsseframes, du er på konstant. Åh Til ja, dig, og til dig, sgu flot. og til dig, og til dig, og til dig, til dig, til dig. Ja, butter! Bada. Bada. Nej ja. Det er lørdag i dag, er det ikke? Hvad? Det er lørdag i dag, er det ikke? Jo. Ja! Ja, det skulle du. Skulle dejligt, vi lige med vinterferie for fanden. Nå ja, for helvede. Jeg tænkte, det her Felix Falk nu lidt helt glemt. Ja, nu er jeg her igen. Af for satan, det gjorde sgu næs. Var det lava? Nå, August, Hvad? kom du noget til? Nej, det var gravel for satan. Og Væk. kom du noget til? Nej, for helvede, så fedt det dog. Ja, nu Eller kommer jo, jeg. jeg er egentlig pisse sulten, så stik mig noget med. Nu kommer jeg, August. Nu kommer jeg til dig. Hej. Gravet forkert, din idiot. Ups. Men jeg fandt guld. Ja, jeg skulle da skide lige glad. Gå så væk. Lad nu være. Undskyld. For satan, der ruller med dollar. August, Okay. lad os, Det her, lad, det, lad os hvad gå fuck sker der her? jeg går tilbage, og så smelter jeg noget mere op i smeltemaskinen. Ja, okay. Hvad er det, Godt du så. kan have? Hvilket tool vil du have? Diamond tools. Nej, men det skal være noget af en tool. Jeg har 3 sticks. Så skal der være iron. Iron pickaxe. Har du mere pickaxe? Hvor meget er din pickaxe nede? Hvis du trykker på E, og så kører henover, så står der durability. Nej, det er halvt. Det er Nej. omkring halvt. Tryk på E. Hvad skal jeg? Og så Der står kører- jernhakke. Ja, så kører musen henover, så står der også nogle tal, og så står der også durability. Nej, det gør der ikke. Går der ikke? Nej. Lol. Øj, hvor er jeg heldig. Hvad er det for noget, du har sat til? Ja, jeg tror bare, jeg har sat til sådan, så jeg skal se, hvilket item ID jeg har og sådan noget. Så kan jeg se, hvor langt den er nede. Men min, den er 109 ud af 250. Så jeg laver altså lige en ny til mig selv. Er det okay? Nej. Nej, August, kom med din hakke. Kom med din Hvorfor? hakke. Kom nu bare med din hakke. Hvad skal jeg? Skynd dig nu bare, kom med din hakke. Drop den nu. Hvorfor? Drop den nu bare. Ej. Ja, ja. Er Felix lige genial, eller hvad? Combiner de her to. Så beholder jeg den. Så har jeg næsten fuld hakke, og så får du en fuld hakke. Var det lige genialt? Hvordan gjorde du det? Kan man bare det? Jeg satte bare 2 hakker inde i felterne, så combiner den durabilityen på dem, og hvis du sætter dem ind i en anvil, så combiner den også enchantmentsen. Så hvis du har et sværd, der er enchanted i sharpness 5, og så bare har den normalt de her sværd, og
diasvær i Sharpness 5, og du så putter dem begge to ind i en anvil, så kommer du bare med et helt fuldt diasvær. Helt fuldt, intet brugt ability i skarphed 5. Nå, så fik jeg mit kul. Skal du bruge nogle torches? Ja, tak. Hvor mange har du? Også noget mad. Hvor mange har du? Jeg har 1 mad. Hvor mange torches? Hallo. Så. Ja, tak. Jeg får rotten flesh. Det er sgu dejligt. Jamen, jeg har lort. Jeg har sgu ikke andet. Vi har ikke alt her i verden. Så fat det. Kunne jeg byde dig på noget røjsen svumpikæg? Nej. Nej. August. Nej. Hvad? Skulle vi ikke til at komme op og bygge et hus? Satan. Min dreams droppede ned på sækken. Forkert vej. Nej. Det er den her vej. Altså. Ej, men kommer du ikke med op, så vi kan finde nogle... eller så vi kan komme hjem igen? Ikke lige nu. Jeg vil lede efter Dia for helvede. Hvad var det, jeg tror, jeg er meget tæt på at finde det. Hvad var det, jeg så der? Var det lige spindelvæv, jeg lige så der? Var det lige spindelvæv, Felix lige så der? Nej, det var det ikke. Det var. Så ville der være en mine, hvor der var 3. Dejligt 3. Så ville vi være redde. Jeg prøver lige at se, om jeg kan komme op, og så TP'er du bare, når jeg er oppe, ikke også? Ja. Det jeg kunne gøre smartere, men jeg gør det på den her måde. Ja, så fik jeg lidt forspring. Lapis lazuli. Nu er jeg snart oppe. Okay. Godt at vide. Nu skal det tage så lang tid at finde Dia. Helt ærligt. Det er fordi vi gjorde det på en dårlig måde. Vi skulle have gjort det på min gode måde. Hvorfor lavede du det så ikke på din gode måde? Fordi du ødelagde det hele. Kommer du ikke? TP'er du ikke lige? Jeg er næsten oppe. Skal jeg bare jeg TP'er først, når du er oppe. Jeg er på level 44, jeg skal op på level 60. Nå, okay. Det er godt. Nu kommer det. Skal vi gøre, min dreng? Kommer der snart dirt. Nu må jeg altså, det må jeg altså undskylde. Fakler ud over det hele. Håber I kan se noget. Jeg kan sagtens se noget. Altså, nu kan jeg godt begynde at skrive den der TP-kommando. Ja, jeg fandt en dungeon! En hvad? En dungeon! Den der med træ i! Så vi redde! Jeg dropper det der TP. Nej, tag lige noget mad først. Sit home. Sætter jeg lige mit hjem her. Ja, vi har essentials på, så vi kan også TP. Og alt det der. Jeg kan se, hvilke plugins vi er på. Men det er ikke engang været... Ej, nu må du ikke. Nå. Det kan jeg se. Nej, det kan jeg ikke engang. Det er OP, men... Ja, nu er jeg oppe. Det er nat. Ja, det gør det ved. Og jeg har fundet 3, men det behøver vi jo ikke til noget. Nej, fuck af. Jeg sulter. Der er en svumpi her. Svump. Jeg har fundet Svump. Altså, når vi en kommer op, skal vi... Svumpi, ja. Svumpi, ja. Den svumpi, ja. Svummium. Jeg sulter.
Så find noget mad for satan da. Nej. Der er noget vand der. Løb nu over, din idiot! Shit. Felix, kom ned. Jeg har et liv tilbage. Kom ned med noget. Goddammit mad. Hej August, vi skal bruge en ovn. Det har jeg. Jeg er i hvert fald nok sten. Jeg har lavet en ovn. Og nu Kom ned med noget fucking mad. Jeg har tipet, og jeg er i gang med at stege mad. Hvor er du? Når du er dernede? Jeg kommer. For satan, mand. Nej, der er en creeper. Pas på, der kommer en creeper. Pis. Bum. What? Så spawner vi på vores gamle hus, Felix. Der skal skråstrej BACK. Sådan her. Hey. Ja. Nu er jeg lige suget alt til mig. Det er jo sgu dejligt. Der er noget mamse i ovnen. Min pickaxe virker sgu ikke snart ikke mere. Så det er godt, du har 3 lige alle steder. Jeg skal have det første stykke. Jeg har 2 stykker på mig, der ved du godt, det gørs. Nå, jeg kan ikke spise. Hvorfor kan du ikke det? Felix. Så skal jeg have alt maden, August. Giv mig. Ja. Kom og giv Felix, mig kom her. alt mad, ja. Det ligger der. Så kan du... Okay, hvad level er vi på? Vi er på 13. Det perfekteste level at grave. Så jeg går bare i gang med at mine. Felix, skal vi ikke bo hernede? Vi skal bare fyre. Så skal vi bare op en hel episode og bare nakke dyr. Nej, ikke en hel episode. 2-3 hele episoder. Ja, vi skal i hvert fald have mega mange stacks mad. Og så skal vi bare bo hernede. Og nogle gange kan vi godt tage togt op. Og nu er vi også gratis togskinner, så udnytter jeg lige situationen til, hvis vi skal lave togskinner. Det var god til sidst. Hvor er mine fakler? De er. Se en fakkel. Og jeg har fundet en... nej, nu tænder den. August, gifttingester. Hvad? Hjælp. Dø. Hvad skal jeg hjælpe med? Ikke noget. Den er jern her. Hvorfor? Ikke andet end jeg er lige ved at dø. Hvor er du henne? Nå, men jeg er i live nu. Jeg har jo fuld mad. Stop. Vi kan jo bygge vores hus lige her, Felix. Det gør vi sgu da bare. Vi har jo ikke nogen supplies til at bygge det. Vi kan selvforsyne os uden at have dræbt så meget som et eneste dyr. Hvis jeg bare får lov at komme, hvis vi bare lige i næste episode lige tager ovenpå, for jeg har mit home derop, og så finder vi den landsby, og så tager vi gulerødder, kartofler og seeds med ned. Og så ned. Med stegte kartofler, brød og gulerødder. Og så kan vi... Okay, jeg går i gang med at bygge huset. Okay, skal vi ikke stoppe episoden nu, så vi kan komme op og lige få bygget huset i næste episode? Jo, og så skal vi filme næste episode efter den her. Ja.